Tredje heat kom i gang. Næste heat er det hurtigste juniorheat på tildelingstiderne. Så dem gør vi straks ud af at præsentere om et øjeblik, når vi skal i gang med heat 4. Første 100 meter. Hillerød svømning. Julie Lind Petersen. 1:14.70. Tid i hvert fald under 42. Hurtigste tid indtil nu. 2:23.20. Det er stadigvæk Julie Lind Petersen. Og den er ikke ordentligt. Copenhagen med 1:30. Ligner stadigvæk den hurtigste tid i 200 meter brystsvømning for damer. Til Julie Lind Petersen eller Amalie Mortensen. Dagens hidtil hurtigste tid i 200 meter brystsvømning. Sådan. Stor personlig forbedring til Julie. 2:35.04. Hidtil hurtigste tid. Og I må godt kravle op af vandet. Pas lige på at svømme sine upiger, men ellers kravler I bare op af vandet. Og så præsenterer vi hurtigste juniorheat i 200 meter brystsvømning for damer.